Så han tænkte, at det bliver 3-3 mod Midtjylland. Hvorfor bliver det sådan en vild kamp i dag? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg synes, vi er rigtig gode. Vi er især rigtig gode i første halvleg, hvor vi virkelig får vist vores spil. Ja, og vi får scoret, ikke? Og så får de scoret lidt ud af det blå, synes jeg. Og ja, anden halvleg er lidt mere rodet. Med mange stop og sådan noget, og det bølger lidt frem og tilbage, og ja, så jagter de det til sidst, og vi kunne måske have scoret en enkelt til, hvis vi var lidt skarpe i den sidste aflevering, men ja, 3-3. Ja, du kommer selv ind og får udlignet to gange derinde. Hvad tænker man ind på banen i løbet af anden halvleg? Ja, det var bare skønt, ikke? Glad for at score to mål og hjælpe holdet, og også give fansen en god oplevelse herude. Jeg tror, de synes, det er underholdende i dag. Vi vil selvfølgelig gerne vinde, men vi er bedre at spille i dag, end vi har gjort nogle andre gange her i sæsonen, så det er skønt. Ja, Hassis, hvad tænker du om, at spillet ligesom begynder at flyde lidt igen efter en lidt svær periode? Ja, det er klart. Altså, vi har været inde i en lidt tung periode, hvor resultaterne ikke lige har flasket sig, men vi har fået rejst os, og med sejre de to seneste kampe, og måske lidt mere ro på i dag, så kan det også spille ind, selvfølgelig.